Velkommen til denne her lektion 3a i sammenhængen, hvor vi skal se på regression i Excel. Vi skal altså se på, hvordan vi i praksis får foretaget regression. Det starter med, at vi har to variable. Jeg vælger at kalde dem x og y. Det næste, vi så gør, det er, at vi indtaster de værdier, vi kender fra henholdsvis x og y. Her indtaster jeg bare nogle ikke helt tilfældige værdier for henholdsvis x, og bagefter så indtaster jeg her nogen for y. Og det vi så skal se på, det er, hvordan får vi så lavet regression på de her værdier. For det første så markerer jeg værdierne. Vi lægger mærke til, at de står i to rækker. Og så går jeg op og vælger diagrammer. Når jeg har valgt diagrammer, så vælger jeg punkt. Og så vælger jeg et xy-punkt, diagram med mærker. Sådan. Nu har jeg punkterne i et koordinatsystem. Der er nogle ting, der skal ændres. For det første, så bruger vi meget sjældent denne her mærke for, hvad det er. I titlen, i det her tilfælde, så hvis vi skal tilføje en titel, så diagram titel, sådan, den kan vi kalde for et x, y plot. Det kunne også være en x, y graf. Så skal vi også have nogle etiketter på aktierne, og hvis vi starter med den vandrette hernede, så kan vi hernede, den kalder vi så for x. Og fuldstændig tilsvarende kan vi på den lodrette kalde den for y. Det er selvfølgelig sådan, at hvis den havde heddet noget andet, det kunne være for eksempel, hvis den havde heddet mel og mælk, så havde vi selvfølgelig skrevet det i stedet for. Nu skal vi så lave vores tendenslinje eller regression, så vi går herop og vælger tendenslinje. Og for at få det helt rigtigt, så vælger vi en tendenslinje indstillinger. Og i det her tilfælde, så er der tale om en linjer. Senere skal vi høre om de andre regressions- eller tendenstyper. Vi vælger linjer og klikker på indstillinger. Herover der angiver vi, at skæringen skal være gennem 0. Og det skal den være, fordi at der er tale om en ligefrem proportionalitet. Hvis der ikke var det, så skal der ikke være noget hak her. Dernæst så vil vi gerne se ligningen i diagrammet. Senere skal vi komme ind på, hvad denne her er kvadreret værdi viser. Vil vi gerne se ligningen, så klikker vi på OK. Og så har vi vores ligning hernede. Og den har så beregnet en hældningskoefficient for os, og i det her tilfælde er hældningskoefficienten 1,7622. Og det var regression i Excel. Hvis man så skal bruge denne her, det her plot, så kan man klikke på plottet, og så kan man kopiere plottet, for eksempel ved Command-C. Man kan også trykke heroppe på kopier, og så kan man så sætte det ind, for eksempel i Word, hvor man arbejder. Det var alt for den her lektion.